This beat is fresh. To that real hip hop pop. Pervas, DJ Static. Yep, Pervas, ingen andre kling. Repræsenterer Danmark som Frank Andersen i Anderlecht. Så hvad så Amsterdam? Dansk hiphop, jeg er ikke en gangster, jeg er bare for gram. Flamske dansk, det er et meget lille sprogområde, men vi har stadig flow i showet. Sådan er det, når jeg har mikken i min hånd. Så hvad så der? Jeg er industriens number one.